Hej, og velkommen til den her video. Ja! Sofia. Ja. Der er sket. Nomi! 13 æg. 13 æg. Sofia. Nej. Nomi, der er noget meget vigtigt, der er sket. Fjernsynet. Pikker det. Jeg vil gerne se noget Minecraft. Det pikker. Det virker. Yeah! Oh my god, vi får brug for virkelig meget jern. Ja, jeg lavede en stol. Okay. Hvor skal den være? Skal være den her? På den der. Oh. Wow! Ja, ikke? Gå lige væk. Sådan der. Var det den, der var en idé? Hej. Lava, jeg gider ikke lava. Jeg prøver bare lige at mine lidt nedad. Og så gik my pickaxe. Her. Tak. Holy. Agtig vej hen til det fra huset. Ja. Du kan lave... Og så skal vi skal have nogle stenfakler. De er så flotte. Stenfakler? Ja. Det er fakler bare med sten i stedet for pind. Jeg troede lige, at jeg fandt The Void. The Void? Det ikke. Ja. Hvordan skal du kunne finde The Void? Lava. Røg du i lava? Nej. Så har vi lava et sted, hvor der er lava. Okay, godt. Oh my god. Okay, der var lige 4 mere. Tak. Sofia, hvor er du? Jeg er væk fra dig. Mere jern. Jeg er et sted, hvor der er jern. Hvor er du? Jern. Du kan ikke bestemme jern. Jo, jeg er et sted, hvor der er jern. Sofia, hvor er du? Nærmer jeg dig? Det ved jeg ikke. Så er du ikke engang i den grot, som jeg er i? Er du ikke i den grot, som vi grotten, den er en del af den grotte, vi var i. What? Jeg har fundet guld! Og vi havde jo brug for guld til et eller andet, jeg ikke kan huske, hvad var. Nå, hvad har du tænkt dig at gøre, mens jeg er nede af mine? Jeg har tænkt mig at bygge. Jeg føler, jeg kan udforske for evigt. Oh my god. Sådan så. Okay, godt. Så... det er den her vej. Jeg kan huske det, hvordan du græd der. Ja, jeg er oppe, når jeg lige er sådan der, og så er jeg oppe, og så kommer jeg hjem. Det er over din sengetid, Sofia. Okay, jeg fikser lige vores stiger, okay? Okay. Gerne det her træ. Så hvis jeg sætter jernet der, så husker vi det.
Hey, Hvad? gå væk med din... Okay. Væk. Jo, det var. Vi skal bruge... Jeg vil se den mærkelige kat. Vi skal bruge den her. Ej, lol. Så kan man bare... Jeg synes, det var en god dør. Sådan. Så får du lige nok nu. Okay, tak. Hvor mange var det? Sådan der. Tori. Chisel. Vi kan få et chisel. Kan vi det? Hvis der er chisel, det er ikke diamond. Bare noget lidt jern og sådan nogle pinde. Altså, Okay. hvordan bruger man chisel? Jeg kan faktisk ikke huske det. Prøv at... Hvordan? Ratatatori. Tori. Ratatatori. I forgot how to make an axe. Wow. Og ligesom din far. Wow. Søg på Google. Okay, du går ind i arbejdsbordet. Oh my god, det er så nemt. Ratatori. Ratori. Hvor er udgangen, Nomi? Nej, Hvad? det mener du ikke, vel? Jo, hvor er udgangen? Nej. Oh my god. This is annoying. Annoying and creepy at the same time. Så du er i den mine der, ikke? Ja. Jeg går hen til udgangen. Hey! How? Literally how? Did you dig up Nej. or something? Nej. Do you TP? Nej. What is wrong with you? Men guess what, jeg lige... What the fudge? Jeg kan ikke huske det her. Hvad er det her, Nomi? Hvad? Det kælder. Hvordan kom du over til mig så hurtigt? Vil jeg gå ud af mine? Yeah! Ja. Sådan. Du-du-du, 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 du-du-du. Hvorfor skal det stå der? Du-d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 u. Hey! You can leave me. Ah. That's enough. I'm leaving. Prøv lige Ja. at tage den der, ikke? Gå ind i E, og så tag din mus over den, og så kig på, hvad det er, der står nede i bunden. E. Used to craft chisel machine. Chisel plus. Nå, men jeg tror, du har lavet den forkerte. Fordi at... Jeg ved, Så hvordan smider man jeg laver den. den rigtige. Ja, smid den ud, for vi får Smider ikke brug for den. Nu laver jeg en rigtig iron chisel. Sådan der. Ja. Okay, vil du have den? Fordi den her, den virker. Sofia,
Hvad? Hvad? Ikke noget. Haha. Hvad? Jeg kan flyve på sig. Ja, wow. Sådan, Ja. Sofia, jeg flyver. Hey! Det er virkelig sådan. Hey! Okay, jeg skal så se en papir bare. Det er den der, okay. Okay, du vandt. Ja, prøv igen. 3, 2, 1. Du havde... Okay, det var lige... 3, 2, 1. Undskyld. Ja! Du har været sådan noget. Hey! Ja, jeg skal bare lige gøre sådan, så der kommer musik på. 3, 2, 1. Sådan. Oh my god, det er faktisk virkelig fedt. Det virkede faktisk. Jeg troede faktisk ikke, det ville virke. Det troede jeg heller ikke. Jeg ser lige, hvad vi skal bruge for en radio. Who is it? Nothing. Who is it? What the heck? I know I can kill you with my axe. Lul, den har faktisk mest styrke. Hvad? Holy. Hvad? Hvad er det? Hvad for noget brugte du? Sofia? Ja, Hvad brugte du? hvad er det der? Hvad brugte du? Har du ikke mere end det? Slim. Mine slimstøvler. Faldt de ned til chickens? Nej, de er her. You get this, and you can get this. I don't want this. But you need it. Nope. Jeg smider det i skraldespanden. I'm a chicken. Little chicken. Oh my god, jeg har aldrig set en kylling sådan åbne en dør. Hvad? Du sagde, det var en kylling. I am a chicken. But don't make fun of the chicken. Stop! Guess what? No. Oh my god. Don't you dare. Go away! No, I'm not. Go away. Yeah, I could make a pickaxe, actually. Without looking it up. Oh my god. Mommy, go back! Hi. You little jerk! Light. You know what? I'm gonna Thank sleep you. here. I'm gonna sleep Thank here. you. Good night. Nope, I'm not. I'm not dealing with this. You are getting up of my bed. Okay. Okay, Don't. then. Oh my god. I can't get up, Sofia. Jeg skal nok få den op. Jeg får dig op. Vil du gerne have den her? Ja. Vil du gerne have den her? Gimme. Vil du gerne have den? Gimme. Gimme. Vil du gerne have den? Ja. Ja. Er du sikker på, at du gerne vil have den? Ja. Hvorfor gav du mig et fakkel? Fordi du sagde, at du gerne vil have den. Holy moly, den her ø, den er fyldt med farverige blomster. Der er noget grønt træ her. Jeg har fundet noget grønt træ. Ja. At the same time. It's time. Og her. Go. What? Green tree? Ja, det var det, jeg sagde til dig. Så vil jeg hellere have en blå seng, faktisk. Hvis vi skal lave noget fra bunden af. Nej, vi skal bruge skeletter. No, my God. No. I am beholding the word. Nope. No, God. No, God, please, no. Men nej, vi kan det godt, And it's daytime. Wow.
Altså, jeg tror nok, at man skal være engelsk og dansk, for at man skal se den her video. Ja, man skal sådan kunne forstå Så skal vi begge. måske tale noget mere dansk nu, okay? Ja, vi skal nok gøre det. Kan du give mig farve? Yeah! Så mangler vi Så bare skal jeg min. lige, Jeg vil have en grøn en. Mip. så skal jeg lige smide den røde ud. Skal vi teste op? Nej. Nej. Jo, vi har filmet sådan 2 timer. Nej. Tror du, jeg gerne vil redigere en 2 timers lang video? Ja. Hvis jeg forsvinder, Ja. så kan du ikke gøre det. Så jeg skal bare forsvinde. Tak fordi I så med, og ja, vi ses i næste Nej, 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 nej.